Husker du Metockdommen? I 2008 afgjorde EU-domstolen en sag anlagt af fire EU-borgere, som boede og arbejdede midlertidigt i Irland, men som ikke havde irsk statsborgerskab. De fire havde giftet sig med afrikanske ægtefæller, der hedder Metok, Goko, Chinedu og Igbornusi. Håber jeg udtaler navnet så nogenlunde korrekt. Og fordi de var EU-borgere, havde de ret til familiesammenføring ifølge EU's opholdsdirektiv. De irske udlændingemyndigheder afslog i første omgang deres ansøgninger med henvisning til, at ægtefællerne ikke tidligere havde haft lovlig ophold i EU. Men da de fire par anlagde sag mod myndighederne ved EU-domstolen, fik de samlet medhold i Metockdommen. Selvom Metock-sagen var anlagt mod de irske myndigheder, berører dommen også 10 andre EU-lande direkte, herunder Danmark. Efter dommen har EU-landene ikke længere lov til at kræve, at personer fra tredjelande, det vil sige som kommer fra lande uden for EU, skal have haft lovlig ophold i EU for at få lov til at blive sammenført med EU-borgere, som benytter sig af EU-reglerne til at opnå familiesammenføring. Udover kapitalens fri bevægelighed, kræver det indre marked arbejdskraftens fri bevægelighed. Og selvom mennesker fra Øst- og Centraleuropa ligner os mere end mennesker fra ikke-vestlige lande, så er det ikke uproblematisk, at de søger mod vores lande. Man hører mange solstråle historier om de flittige og nøjsomme østarbejdere, men egentlig burde de vel bruge deres kræfter til gavn for deres egne lande. Det er vel heller ikke i orden, at de ofte fungerer som løntrykkere over for danskere, der gerne vil arbejde, men som forventer og har brug for en højere løn til at dække deres udgifter. Derudover så kan vi allerede nu se, at østarbejdere, der har arbejdet ganske kort tid i Danmark, får ret til diverse sociale ydelser, børnecheck og dagpenge, selvom de er rejst hjem igen. Det er en uholdbar situation. Det indre marked forhindrer altså medlemslandene i at føre egen udlændingepolitik. Det har ligget i kortene siden 1972, hvor Danmark sammen med tilslutningen til EF også accepterede den associeringsaftale, som EF i 1963 indgik med Tyrkiet. Hør bare her. En tyrkisk statsborger, hvis opholdsgrundlag i Danmark på baggrund af eksempelvis familiesammenføring eller asyl inddrages eller nægtes forlænget, har mulighed for fortsat ophold i Danmark som arbejdstager, hvis den pågældende allerede har haft lovlig beskæftigelse under lovligt ophold. Det følger af den såkaldte associeringsaftale, som EF og Tyrkiet indgik den 12. september 1963. Aftalens artikel 12 blev i 1980 udfyldt af en rådsbeslutning. Formålet med associeringsaftalens artikel 12 er at sikre fortsat opholdstilladelse til en tyrkisk statsborger, som har mistet sit opholdsgrundlag, men som forinden har opnået en længerevarende tilknytning til arbejdsmarkedet. Indviklet. Men det vil ganske kort sige, at hvis en herboende tyrk har haft lovlig beskæftigelse under lovligt ophold, altså en længerevarende tilknytning til arbejdsmarkedet, så kan man ikke bare sende ham eller hende hjem, når han eller hun ikke længere har arbejde her. Den aftale mærkede man hurtigt konsekvenserne af i Ishøj. Og det stemte danskerne ja til i 1972. Altså, at være EU-skeptiker eller modstander med en drøm om at komme tilbage til EF, det er umuligt. Danskerne burde siden 1972 have vidst, at EF og det senere EU ikke bare handler om frihandel. Derfor er der kun én position i forhold til EU, og den er, at Danmark skal forlade unionen. Altså hvis Danmark skal bevares som suveræn nationalstat.